Velkommen til den her video, hvor jeg vil lære dig at skrive beskeder til dine deltagere, dine elever, dine studerende i din undervisning, men også til kollegaer. Du finder det indbygget beskedsystem i It's Learning heroppe, og når du klikker på den, så vil du kunne se, at du åbner for beskedboksen. Det er det, der hedder indbakke i gamle dage, i den tidligere It's Learning, før den nye layout og design. Jeg kan starte med at sige, at alle dine tidligere beskeder, de ligger gemt hernede under det, der hedder alle beskeder, og er ligesom arkiveret hernede. Du kan ikke svare dem, men du kan se dem og læse dem, hvis du er overgået fra det gamle design til det nye design. Men nu og her vil jeg vise dig, hvordan du kan starte en ny besked, enten til en enkelt person eller til et hold. Det er nemlig meget nemt. Du starter herover, hvor der står nyt, klikker på det en gang, og så vil du se, at du er parat til at oprette en ny besked. Så begynder du at tilføje dem, der ligesom skal have beskeden. Og vi kan jo prøve at finde et fag herinde. Jeg har et fag matematik her. Så siger vi matematik 6. klasse. For eksempel. Det er så det fag, jeg skal sende besked ud til. Nu kan jeg så vælge, om jeg vil sende det som en besked, der går ind til hver enkelt deltager, som, hvor de kun kan se deres besked, og så altså til eleven selv, og så også eleven kan svare mig tilbage, men det er ikke en samtale, hvor man kan se alle beskeder, hvor alle kan se alles beskeder. Hvis du ønsker at have det, som man kalder for en tråd i en gruppesamtale, jamen så skal du så vælge den her nede, der hedder startgruppesamtale. Det gør så, at alle kan svare, og alle kan se hinandens svar, så det er en form for trådet dialog, hvor indlæggene ligesom kommer i en kronologisk rækkefølge efter hinanden. Så det er meget afhængigt af, hvordan du vil sende beskeden, der skal du vælge de her to ting. En af de to ting. Hernede, der skriver du så selve beskeden. Hvis eller når du er færdig med at skrive beskeden, og hvis du ønsker at få nogle smileys med, jamen, så kan du vælge dem hernede. Og der er forskellige kategorier, så der skulle være noget for enhver smag hernede. Og så kan du selvfølgelig medtage den også, en lille smiley, når du sender beskeden. Og så trykker du på send til sidst, og så ryger beskeden ud til alle. Nu ligger den som en tråd, sådan at når en af de andre svarer, så vil alle kunne se vores dialog herinde. Hvis du fortryder eller skal redigere, så er der den lille pil herover, og der kan du sige rediger, eller du kan sige slet på beskeden her. Sådan her. Heroppe i den her menu vil du se også, at jeg kan på pilen her vælge noget med, hvis jeg skal søge ind i samtalen senere, søge efter et ord eller noget. Og jeg kan også lukke en samtale, så når du synes, at et emne er uddebatteret, eller du vil ikke have, at tråden skal køre videre mere, jamen så kan du bare sige luk samtalen heroppe. Og så kan man ikke skrive mere ind i den dialog, den tråd. Så det var lidt om beskedsystemet. Hernede finder du dine gamle beskeder. De ligger alle sammen arkiveret hernede. Og hvis du har en gammel besked, som du vil svare på, jamen så kan du altid kopiere indholdet i beskeden og sætte det ind i en ny heroppe og så svare, hvis der er noget, du ønsker at svare på der. Jeg skal også lige sige, at når du starter en besked her, og der kan du sådan set også finde en kollega. Og hvis jeg finder min kollega her, Andreas Lund, jamen så vil jeg sådan set også kunne vælge ham, og så bare skrive en besked til ham. Så det er det på samme måde, at når jeg er færdig med at skrive beskeden, så trykker jeg på send til sidst. Hvis du har fået valgt en person, du ikke ønsker alligevel, så trykker du på det lille kryds der, og så får du fjernet navnet op fra beskeden heroppe. Ja, så nu håber jeg, at I vil kaste jer ud i beskedsystemet.